Hej, jeg vil gerne repræsentere et lille parti, jeg har fundet i min database. Det er spillet af en gammel italiener, Gioacchino Greco, i 1620. Han er sådan set en af de første store skakmestre, der nogensinde har spillet. Alle partierne har spillet er mod NN, som er no name. Øhm, hans Hans idéer har sådan set været base for en hel del af den skakteori, vi har i dag. Og han spillede ikke kun E4, så han har sådan set lavet en masse, der ikke kun er omkring de åbninger, vi spiller i dag. Altså, vi spiller jo ikke... Den her åbning spiller vi ikke så meget i dag. Men det her, det er nok sådan... Det her, det er noget af det, der kan sige, at det er egentlig en god åbning. Trækken er ikke helt relevant i dag, fordi... Men det er noget af det, man bliver nødt til at forstå, at træk behøver ikke være relevante i dag, for at de har relevans. Altså, det behøver ikke være relevante træk, men så kan du ligesom komme til at forstå lidt bedre, hvorfor trækkene ikke, altså i hvert fald nogle af trækkene, hvorfor de ikke er så relevante i dag. Øhm, altså, det her parti, som vi kigger på i dag, det er fra 1620 i Europa, og ekokoden, hvis du kender til det system, så er det C37. Nogle gange er der også et bogstav efter, som indikerer mere præcist, hvilken åbning der er, men C37, det er kongelig gambit, kan du se her. Øh, en underlig variant. Nå, men det hedder E4, E5, F4. Det er hovedstillingen i kongelig gambit. Grunden til, at det ikke er spillet så meget i dag, det er det der med, at det her det er svækket, og der kommer ofte det her hovedløse angreb fra sort. Og der bliver et hul der, fordi man spiller H4, og så går det helt galt. Det er sådan grunden til, at det ikke er spillet. Nu skal vi så se, hvorfor. Altså, det er sådan set egentlig måske godt kan bruges. De her varianter er så heller ikke hovedvarianter, som sådan. Det er hovedvarianten at slå. Det er også en del af den hovedvariant, der egentlig også bliver spillet i dag. G5 er også rimelig okay. Løber C4, det er så ikke helt hovedvarianten, fordi den hedder så H4, og så hedder det G4, og så bliver det noget værd noget. Så plejer man at spille springer, og det kan vi da godt lige kigge lidt på. Jeg er ikke så godt inde i den her åbning, men ny variation. Så er der noget med sådan noget her, og det bliver aldrig spillet det der, så bliver det altid noget i denne her variation her, så kan man spille, så tror jeg nok man plejer at spille D4 her, eller springer C3 eller sådan noget. Jeg kan ikke helt varianterne her. Pointen er så, at sort har en åben linje her, men har så til gengæld en rimelig dårlig linje på F, hvor hvid har en semi-åben linje. Så det er sådan en af pointene i den åbning. Det blev ikke spillet i den her åbning. Han spillede løber C4, og det her det er så nok, det vil man så ikke spille. Hvis du kender til det her, så vil du overhovedet ikke spille det. F6, her vil det normalt være spillet noget som, jeg vil sige D6, ny variant. D6 skal også spilles lige efter man slår på F4, og så hedder det Fischer Defense. Men altså F6, nu er det sådan set en ret smuk afslutning, som Greco han affyrer. Springer, slag, slag, skak, her, slag, der, skak, og mat. Det er en relevant, altså der er ikke, det er best play finish, bedste spil i slutningen. Det er der ingen tvivl om. Jeg tror ikke der er nogen mat tidligere. Altså at gå rundt og chase noget her,
Det får man ikke rigtig noget ud af. Nu ved jeg ikke, om det er bedst at slå. Nej, det kan det ikke være. Slag, det dør man på. Det er mat i en. Så det her. Skak. Det giver selvfølgelig ikke samme mat potentiale. Det må lige undskylde, jeg er jo lige afbrudt. Men, altså, det giver den der forever. Eller gør det? Nå, der er mat her. Men, det er 2 træk langsommere end Grecos afslutning. Men det er også meget praktisk. Det er en udmærket afslutning, han har fået fyret af. Jeg vil måske synes, at den jeg har lavet der, den er også udmærket. Men det er jo... Lad mig se, hvad var det jeg spillede? Ja, altså det er jo nok den bedste det er den bedste række træk efter dronning F7, men hans var bare lige et træk hurtigere. Øhm, det var en lille introduktion til min serie, som kommer til at handle om Greco Gioacchinos spil, eller Grecos partier, som jeg synes i høj grad er værd at analysere, fordi det giver en langt højere forståelse af spillet, hvis du studerer det helt tilbage fra, og du så går fremad. Så forstår du også trækkene, der bliver lavet senere, i en anden kontekst, fordi du forstår, hvad der kom før. Men det er bare min mening. Det kan godt være, at du er uenig. Du må endelig skrive, hvis du er uenig. Der er et forum på hjemmesiden, som du kan bruge. Ellers så kan du jo høre med i næste video, hvis du synes, det kan bruges til noget. Og jeg er altid åben for forslag. Nogle af videoerne kommer nok til at koste penge, men det bliver ikke noget særligt.